Det er nat i naturen, og så synes jeg, at vi skulle prøve at se, om vi kunne svømme ud sådan i det mørke vand, og så være i vandet sådan helt stille og roligt og opleve det, og så måske, så kan vi se morhild, når furalgerne de floriserer. Så det håber vi på. Det bliver spøjs, det her. Jeg har aldrig prøvet før. Jeg elsker bare vand. Jeg elsker vand, så hvorfor ikke også om natten tage en tur der? Man gør det ikke alene jo. Så her er der rigtig mange mere, der er tryghed, og så nu skal det være. Det bliver sikkert fint. Jeg har lige været ude at svømme en tur, der er rigtig fint derude. 18 grader vand. Ingen brandmænd, ingen strøm, ingen vind. Så det kan næsten ikke gå galt. Bare holde sig flydende. Men hvad tænker du så, at vi svømmer ud der og rundt? Ja, og så efter brøjen der. Ja. Alle skal have brøjer. Men vi er i par. Ja, ufravigeligt krav. Og så skal vi have sådan en, der ikke lyser. Her, jeg har. Og så bare i kryds. Det er da så smukt. Det får sig ikke bedre. Ja, jeg har krydset, at vi skal svømme 1000 meter. Og jeg er ikke sikker på, at jeg nogensinde har gjort det før. Men det bliver godt. Ja. Og det er godt, vi kan ikke se brandmænd i dag. Det er supportteamet, ja. Til tjeneste. Vi skal følge svømmerne rundt, så der ikke er nogen, der kommer i problemer. Så er vi klar. Vi har haft havsvømning og alt muligt i mange år. Men det her, det er helt nyt at skulle svømme i mørket af naturen. Og med en landsdækkende del. Så det vil vi gerne. Vil de bede om nogle cupcakes? Det bliver nok en kold tur. Og så er det jo fantastisk vejr med månen, der lige har stået der. Det er jo idyllisk og alt det lys, der er rundt omkring. Så det bliver fedt. Jeg vil gerne lige byde jer alle sammen velkommen. Det er jo fuldstændig vanvittigt, at der er så mange mennesker, der vælger at komme her lørdag aften. Og I er jo kommet til Lynas havbad. Og det her, det er altså her, hvor vi plejer at svømme. Og i aften, så er det jo også en lidt særlig aften, fordi det er nat i naturen. Og det fejrer man jo rundt alle mulige steder i Danmark. Fordi det er naturens uge, og så har man sådan en nat ude, hvor man skal prøve at være stille og prøve at fornemme naturen om natten. Så lige om lidt, så snakker vi ikke så meget, så vi er stille. I kan bunde det meste af vejen, så undtagen lige ude ved fyret derude. Men hold lige sammen 2 og 2, det vil være super smart. Hvad er det? Jeg havde faktisk tænkt mig, at vi lige startede med en lille smule opvarmning. Og så svinger vi lige med armene. Vi tager lige tasken op til den anden side. Skal vi tage til den samme side? Ved I det? Nej, det er rigtig synkron, det her. Jeg synes, det er tæller. Og I er 2 her? Ja. Nej, vandet er bare så dejligt. Når man så kommer ned, der er masser af morhild.
Ej, det var virkelig sjovt at opleve det der Morild der. Det har jeg simpelthen aldrig set før. Har du ikke det? Nej, men hvornår skulle jeg også have gjort det? Jeg svømmer jo ikke om natten, altså. Det var det rigtigt. Jamen, der var Morild derude jo. Det var super fedt at se, når vi lå og svømmede. Og så bare det der med at stoppe op, så kigge bagud og kigge på alle de andre, som også stadigvæk kan se det ud. Helt vildt. Så vandet var varmt. Oplevelse. Ja. Det kan virkelig noget om natten også. Ja, exactly. Og der er bare helt stille og månelys, og det var virkelig fint. Ej, Lars, vi lever endnu. Ja, det var godt. Det var godt. Det så også meget afslappet ud. Ej, okay. Jeg knoklede og knoklede. Okay, vi er det sidste. Hvad siger du, var det hårdt til sidst? Ja, vi er det sidste. Jamen, jeg kunne godt se. Ja, ja. Det var hårdt, men når lille søster kaster, så kan storesøster også. Det var smukt, og så var der Morild i vandet jo. Ej, så det var sådan det var så smukt. festøv i vandet. Fed tur. Hold da op. Fed måde at bruge lørdag aften på. Det var så dagens natsvømning. Og hvis du har lyst til flere aktiviteter med Friluftsrådet, så tjek os ud på nettet.